Review har værktøjer, der lader dig lave præcise opmålinger på tegninger for at give dig løsninger på dine behov ved estimeringer. Inden du laver en opmåling, skal du sikre, at dokumentet er kalibreret til den rette skala. Du kan begynde ved at indstille skalaen i panelet Opmålinger. Du skal fokusere på indstillingerne under Skala for oven. Du kan indtaste skalaen direkte i disse felter og ændre enhederne, hvis du kender skalaen. Du kan også kalibrere den ved at klikke på knappen Kalibrer, foretage en opmåling og indtaste de bekræftede dimensioner i feltet. Uanset om det er et oplyst mål eller et kendt mål som størrelsen på en standard døråbning, kan du bekræfte den ved at måle noget med en kendt størrelse. Du kan derefter vælge at definere separate x- og y-skalaer. Præcision afgør, hvor nøjagtigt dine mål bliver udregnet. Du kan bruge værdien 1 til afrunding til nærmeste hele tal, da det er nemmere at indkøbe materialer efter hele mål. Men der er flere muligheder, og her er værktøjerne. Længde. Lav individuelle lineære opmålinger ved at klikke på to punkter og få afstand imellem dem. Polylinje. Lav lineære opmålinger med flere stregsegmenter ved at klikke på flere punkter. Og få segmentlængderne og den totale længde registreret. Omkreds. Lav en linær opmåling i flere segmenter, hvor totalen udregnes på et 2D-plan ved at klikke på flere punkter på et område. Areal. Få længden af rektangulære områder ved at klikke og trække eller vælge specifikke punkter. Diameter. Få diameteren på en cirkel ved at klikke fra en side af den til den anden og få målet. Vinkel. Få den dannede vinkel, når du klikker på tre punkter. Radius. Find radius på et område enten fra midterpunktet eller ved at klikke på tre punkter på en cirkel for større præcision. Volumen. Få volumen ved hjælp af det valgte område og en angivet dybde i egenskaberne. Vælg punkterne på samme måde som ved opmåling af et areal. Antal. Brug til at tælle objekter på dine tegninger enten manuelt eller som en del af en søgning. Du kan aktivere værktøjet og klikke der, hvor du vil placere antallet. Du kan kopiere, opdele eller fortsætte tælling efter behov. Udsnit. Udsnit er tidligere defineret område eller måling af volumen. Dynamisk udfyldning. Angiv grænser og brug malerspanden til at definere et område, hvilket er nyttigt til store arealer eller uregelmæssige lokaler. Derefter kan du vælge, hvilke opmålinger og egenskaber du har konfigureret, og beregne dem alle automatisk. Når du klikker på et måleværktøj, vises en løbende total. Dialogboksen viser opmålingen i realtid, så du kan bekræfte værdierne før markeringen laves og dermed spare tid på at opnå præcise opmålinger. For at gøre opmålingerne mere nøjagtige, kan du bruge funktionen Fastgør til indhold i menuen Visning. Det fungerer kun, hvis PDF-filen består af vektorindhold. Selvom du kan opmåle en indskannet PDF-fil med arresterindhold, anbefales det at bruge vektorindhold. Opmålingsværktøjer har også indstillinger, der hjælper dig med at få de mest præcise mål. Især når man arbejder i PDF-filernes 2D-miljø. Her er indstillingerne. De findes i værktøjets egenskaber eller gennem kontekstmenuerne ved højre klik. Dybde. Tilføj en tredje dimension til opmåling af volumen. Stigning, fald. Tilføj ekstra længde for at tage højde for lodrette ændringer i de eksisterende mål på en 2D-tegning. Hældning. Du kan indstille en hældning og få det sande areal af det graderede område, som det vises på en 2D-tegning. Opdel. Opdel polylinjer, segmenter og antal i forskellige grupper, f.eks. ved forskellige materialer. Segmenttekster. Til multisegmenterede opmåler kan du indsætte en tekst til at beskrive hvert segment. Kopiering. Kopier opmålinger som antal eller udsnit, så de kan genbruges og tilføjes efter behov. Opmålingsmarkeringerne findes i menuen Værktøjer på panelet Opmålinger eller i værktøjslinjer, afhængigt af konfigurationen af din grænseflade. Opmålingsværktøjet fungerer som alle andre markeringer i Review, hvilket betyder, at du kan finde dataene i annotationslisten. Rediger egenskaber for opmålingerne eller lav buer for linjesegmenter og gem dem i værktøjssæt.